Du kommer for sent. Jeg har en mission til dig. Hvad er missionen? Du skal dræbe den her mand. Der er ikke noget billede af, men han straffer til, han er suspekt i 5 år. Nå, men er du klar på din mission? Ja. Så bliver jeg smidt nu. Held og lykke. Den er ikke let. Jeg sikrer den, før du kommer. Hvem er du egentlig? Du har altid været meget sjov. Jeg kender dig faktisk. Her. Så lad os gøre det fair. Hvordan har du det ellers, hva'? Jeg har det meget godt. Hvis jeg har 5 minutter, hvor du er død. Ja, men så er det stille lejligt. Jeg kan ikke bruge den lille pistol. Nu ser jeg selv ikke, hvad skud i. Så skal vi også nå sikringen fra.